Hi, YouTube. Jeg ved godt, det er sådan pænt lang tid siden, jeg har optaget. Men jeg vil gøre det godt igen med en ny video. Og jeg har 6 topik på. Så. Jeg har lige opdateret med Minecraft. Ej, kom over, det gider jeg ikke. Men vi... Jeg føler ikke, hvorfor vi er ved med sådan noget. Okay. Sorry. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har det. Altså, jeg synes, jeg lige har slettet det. Men jeg prøver at slette det næste video. Og jeg bruger det ikke. Og jeg er kommet nogle nye ting, som jeg også lige skal finde ud af, hvordan man laver. Så der er kommet hekse. Så der er vist også kommet flagmus. Og så kunne lave et nyt monster. Og du kan... Hvad fanden kan man mere? Du kan lave et eller andet, og jeg kan fandme ikke huske det. Du kan. Hvad hedder jeg? Du kan ikke lave smaragdrustning, men du kan få alt muligt andet, jeg ikke fatter noget af. Så hvis I har en ven, som ved noget af det, så spørger ham, fordi ikke kom til mig, for jeg aner ikke noget. Så. Sådan. Sådan. Og sådan der. Så nu har jeg lige lidt redskaber. Det var bare. Se her, det bliver bare et lille hurtigt hus, jeg lige laver. Når videoen stopper, så går jeg også ud, fordi jeg ved ikke, jeg tror, jeg så snart skal have slet det ekstra i dag. Jeg er ikke altid, hvordan det ikke kan pludselig komme igen. Men jeg tror, jeg begynder på mit hus næste dag. Skal lidt jord til mit lille jordhus, jeg laver. Og I må godt skrive udfordringer i Minecraft, jeg skal prøve at lave. Eller ikke udfordringer. Fedt. Kan jeg ikke... Den er texturpack. Det er ikke lige mig. For satan, jeg skal ned her på. Ja. Ingen mad. Okay, hver gang jeg gør det der, så skal jeg skrive, hvad jeg skal gøre. Jeg skal bare få en kiste, det er lige præcis nok til en. Det var præcis. Men jeg skulle lige ud og have lidt køer. Så brug en af dem. Og tog dem. Jeg laver bare lige sådan nogle sticks.
Jackpot. Så det er bare sådan, hvis jeg finder en cave og kul. Nå, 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 nå. Ja. Så kommer vi. Så jeg skulle komme her med sådan nye billeder. Og skal jeg, hvis... Nej, hvor bor man så, hvor jeg ikke opdateret. Krise. Krise. Skal jeg lige ned og holde en seng. Undskyld YouTube. For det der. Jeg har ikke for meget at spise alt. 2, 3. Og så kan jeg lige tage bare lige alt det her. Og gå til nummer 3. Sådan der. Okay, så går jeg sådan en ting. Åh, den skal bare være der. Og det der. Jeg skal også lige have noget at sige til en farm. Jeg har ingen anelse om, hvor min farm skal være. Jeg tror, jeg laver den hernede måske. Det var jo en ret god idé. Tror jeg, jeg vil lave næste afsnit. Det var ikke så sjovt lige der. Ah, hvorfor gjorde jeg det? Fuck det. Oh shit. Ej, jeg kom til at hoppe ned, det gider jeg fandme ikke det der. YouTube, den her episode bliver 10 minutter. Tager det her kul, og så slutter vi af. Fint. Så. Ja. Fem af de her putter. Vi ses YouTube. Hej.